Velkommen til denne tekniske guide om Mærke Model. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Mange brugere oplever, at deres Mærke Model slet ikke tænder, hvilket ofte skyldes et problem med batteriet eller strømforsyningen. Hvis dette problem ikke bliver løst hurtigt, kan det føre til yderligere skader på enheden, og du risikerer, at den bliver helt ubrugelig. Før vi går i gang med reparationen, skal vi sikronere os, at vi har det nødvendige værktøj. Du får brug for en S-kronerugetrækker, en plastisk åbner, en pincet og et nyt batteri til din Mærke Model. Nu kan vi begynde reparationen. Først skal vi åbne enheden forsigtigt. Brug den plastiske åbner til at bryde forseglingen langs kanten. Vær opmærksom på ikke at beskadige S-kronerugerne eller komponenterne indeni. Når du har åbnet enheden, skal du finde batteriet. Det er typisk placeret i den ene ende af enheden og kan være fastgjort med klæbende tape. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har lokaliseret batteriet, skal du forsigtigt trække kablerne ud og fjerne det gamle batteri. Sæt derefter det nye batteri i, og sørg for, at det sidder korrekt. Tjek S-kronerugerne, de skal være stramme, men pas på ikke at overstramme dem. Når alt er på plads, skal du lukke enheden ved at presse siderne sammen. Tænd derefter for enheden for at sikronere, at den fungerer ordentligt. Hvis du oplever problemer, er det vigtigt at kontakte en tekniker. For at forhindre, at dette problem opstår igen, anbefaler vi at holde din Mærke Model opdateret og regelmæssigt kontrollere batteriets tilstand. Sørg også for at bruge enhedens originale oplader. Undgå at lade den stå uden opsyn, mens den oplader. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.